siger, der gav jeg mig andre en bombe, Donnie. Jeg ringer til mig. Oi, som kære, hvor man klar over. Ind de her gamle nummer. Ind de her gamle nummer, hvor man lader lov. Hvor I har vel, hvor I har bommer en tak. Hvor I kan bøse hætte, ind de her gamle tunger, hvor man kan klare. Jeg lov om dem, dem kom mig her. Jeg kunne heller her. Og heller jeg kunne lege, at civil lærer her. At tage af mig så, lad mig så da. Og så lege. Så lad mig lige mig sådan at tage. Oh, John, John, ni mungkin dia ni fighter so kalau ni atok pok kan lu mungkin ah, John ah kan lu ngai mai mai ah, di John ini, oh kulai kuna kan tak le ah, oh kulai kuna kan bom ah, kulai kan zoom ang oh kulai kuna kan bom ah, ah bom siapa, kopi ri, kopi yang mungkin.